idrætsdamen, der kommer. Det kan de se på mig. Altså det kan de se, at jeg er sådan en grund, og der er ikke ret meget idræt over mig. Altså alle mulige forskellige former for digitale materialer, hvor man egentlig kan se, at det er jo skabt som en bog, og så lige pludselig kan man købe Carus Bactus eller et eller andet som digital bog. Det gør det jo hverken til et læremiddel, altså det gør ikke til lige pludselig til et undervisningsmiddel, at det er kommet digitalt. Så er jeg overraskende nok foredragsholder. I bør gøre børn klar til at knække læsekoden, men har meget før holdt foredrag om opbygning af god klassekultur. Det gør jeg så ikke lige i øjeblikket, men der har jeg været lige fra alle de store skoler i Vesterbro og Nørrebro. Og så har hun sådan en bogstavsstræk foran sig, og så begynder hun A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, og endelig så kommer hun op til P, og siger hun, nå, der er den jo. Og hernede, eller i hvert fald hernede af, kan jeg rigtig godt lide at være. Okay, så I skal simpelthen komme op og stå nu. Op. Okay.